Fuck. Det var ikke meningen. Hej og velkommen til Diamond Gear-drengene. For helvede, mand. Vi har et pissehus med, det går nok. Vi har et lortehus. Og ja, jeg havde ellers skrevet et skilt. Hej YouTube, med her. Og så har vi M. Andreas 01 og Forlærer 7 med os i dag. Aus. Det er altså Mandres 01, men okay. Det er lige meget, nu siger jeg M. Andreas. Det lyder bedre. Creeper! Så er det bedst. Hvad sker der for din stemme, Andreas? Lige pludselig så stopper du bare. Men mig? Ja, lige pludselig stoppede bare din stemme, når du snakker, men... Jeg er ude på jagt lige nu, så I kan ikke lige forstå. Jeg elsker at drikke dyr, mig. Morter! Jeg kan godt lide at drikke mad, jo. Tak. Kylling! Der er Merle! Og som I kunne se, så er vi lige gået ind på den her server, og vi startede med noget diamond, som vi lavede diamond gear af. Og så startede vi også med diamond hakke og alt det der, og svær og ja. Det var ret, vi startede faktisk med ret meget gear, det var ret dejligt. Daller. Jeg synes det var lidt daller. Det var daller. Og jeg har simpelthen glemt at tænde timeren. Det synes jeg virkelig er fedt, fordi det er den jeg skal bruge. Den startede. 6 minutter har vi. Ja, det er hvad vi har i kisten, så her der har vi nogle diamond ting, men det kan jeg ikke se. Nej, jeg tænder os lige nu, det har jeg lige lyst til. Og Folder, han er hele tiden på afveje, fordi han godt kan lide at springe creepers. Du får sidde op til en YouTube-video. Ja. Det er klart. Det der, I skulle være sikker på, at han nu er du Superbreaker. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ja, det har YouTube med i her. Den tror jeg lige... Hvorfor kommer den ikke? Hvorfor kommer den ikke? Eller hvad lige? Lorte. Det er ikke sjovt, mand. Creeper! Yeah! Yeah, gunpowder. Nu har jeg 5. 6 zombier, det er unfair. Og forresten, hvis der er nogen, der spørger, hvilken texture pack jeg har, så er det den originale. Også mig. Og hvad med dig, Andreas? Hvad er det? Hvad for en texture pack har du på? Har du den originale eller en anden? Den man starter med eller en anden, Merle? Nej, med den man starter med. Altså, I kan høre sådan lidt bøger, det. Men ja, og så har vi bygget et hus, og så er der et skilt inde i det hele, hvor der står bøsser, du lugter. Ja, det ved jeg ikke, hvem der har skrevet. Slet ikke. Slet ikke mig. Hvorfor snakker du om dig selv, mand? Ja. Jeg er sej. Døg nu, gris. Døg nu! Dreng, jeg så for maden. Jeg driver grise. Jeg tror, at Folder han lige skal komme op i huset og tage det privatskilt af, så jeg kan komme ned i min kiste og få min hakke. Det er ikke din kiste, mand. Nej, men det er sådan set mig, der har lavet den, og det er mine ting, der ligger dernede. Hallo, jeg gider ikke slås, vel, så kom nu lidt. Må jeg godt få mine ting? Jeg dræber nogle dyr. Det er flot. Nå, men i hvert fald er det her en fuld survival server. Jeg kan ikke bruge min kreative i Too Many Items, det tror jeg heller ikke, at Andreas kan. Nej. Jeg bruger bare ikke hacks, mand. Og det er flot, at Folder han slet ikke bruger hacks, det skulle jeg lige sige fra ham i hvert fald. Ja. Yeah. Det er i hvert fald rigtig flot, at han ikke bruger det. Fordi at han kom til at... Ja, det siger jeg ikke. Ja. Ingen videre. Hold kæft, Folder. Og så skal vi lige have lidt sjov nu. Jeg skal lige vide, hvor du er, Folder. Hvad? Jeg skal lige vide, hvor du er, ellers så skal jeg lige have noget sjovt med Andreas. Gør det med Andreas, jeg gider ikke lige nu. Det var det. Det var kun 16 snebolde, jeg fyrede på dig. Ja, nu dør jeg jo, Så er der noget mærke. Hold mod for the win. Folder, kommer du så op i huset? Jeg har brug for dig.
Jeg gider ikke have snebolde på mig, altså. Nå, men jeg har kastet. Hold! Og så er der en eller anden seng her, som jeg lige har lyst til at se. Det er det sindssygt, det er det sygt. Jamen, jeg vil gerne TP til dig, men hvis jeg havde min... TP nu bare, du skal se noget sejt. Easy peasy, mand. Ej, fejlet. For helvede, fail. Jeg kan nemlig skrive TP af. Ja. Undskyld, jeg skulle se det i YouTube. Og så bare lige vide, hvis jeg kommer til at skrive et andet S-home eller et eller andet, så bliver jeg fejler ret meget. Eller 7 home, det... Det var for der 7. Nemlig, det er for der 7, så han skal lige sætte han er nummer 7. Er det ikke ordentligt grineren? Man kan bare stå på sådan en der, det er lige meget. Altså, jeg kan også bare lave parkour på dem, ikke? Det er fucking nice. Det er skide nice, undskyld. Det er tisse nice, hedder det. Det er tisse nice, okay. Fedt, mand! Tis! Nå, og I skal bare lige vide, hvis Fausing han sidder og ser den her video, jeg er fan af ham. Hvad sker der for Andreas der? Og Brian from Denmark, du Brian from Denmark og Arne, jeg vil se jer også jeres fans, hvis I ser med her. Og jeg vil rigtig gerne spille sammen med jer, bla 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 bla. Det er det. Og jeg ved ikke helt, hvad der skete for Andreas der. Han, I think we lost him. Haha, loser. Where is Andreas? Han ikke kan gå under en optag. Jo, undskyld, min lillebror var bare mega irriterende. Hvad var det? Som sædvanligt. Det vil I ikke høre. Hey! Hvem er? Nå, lol. Giver du IP'en til ham til den her server? Gør du bare ikke, mand. Fully! Jeg har sagt, at hvis en griefer, så går jeg ind og sletter alle hans steder. Fisker ham. Hvad? Så I har givet ham IP'en? Det skal vi ikke skændes over nu. Prøv lige at høre her, mand. Vi er på YouTube, og der skal vi være glade. Elias! Hvad fanden laver du? Elias! Som der er fucking fest! Og hvis der er nogen, der skulle spørge, så havde Andreas' lillebror lige ødelagt hans cykel. Jeg ved ikke helt, hvad der er sket der, men de er lige kommet hjem fra Italien, og de skal lige vende sig til Danmark. Og jeg får at vide af min mobil, der er tid, så vi ses igen i næste episode.